Jeg er helt vild med fodbold. Jeg ser alt det fodbold, jeg kan se. Passionen gløder for fodbold hos de tre værter på Kanal 5, der ser frem til at dække landsholdet tæt. Jeg får kuldegysning bare at snakke om det. Det at være inde i parken til en landskamp, det er bare anderledes end at være der til alle mulige andre kampe. Så jeg glæder mig til at være en del af den der hype, som jeg håber, vi kan skabe omkring landsholdet. Det er vi interesseret i, det er det, vi er uinteresseret i. Landsholdet, det er det vigtigste i vores fodboldverden, kan man sige. Det danske landshold herhjemme. Ikke? Nu skal vi ligesom have landsholdsfodbolden op igen. Og det håber jeg og tror på, at den hype, der er lige nu i Danmark, at vi kommer til at se unge knægte løbe rundt med en dansk landsholdstrøje og med nogle af landsholdsstjernerne på, fordi det har landsholdet også behov for. I spidsen for dækningen står Mette Cornelius, som lover, at du som seer godt kan glæde dig til udsendelserne omkring kampene. Vi vil rigtig gerne, hvad skal man sige, vise landsholdet på en ny måde. Vi vil gerne, når jeg for eksempel for 2 uger siden interviewer Morten Olsen, så i stedet for at gøre det hjemme i Danmark, hvor vi andre er, så vil jeg godt, som jeg gjorde, tage ned til ham i Belgien og faktisk vise danskerne, hvem landstræneren også er, når han er på hjemmebane. Med Frank Arnesen og Brian Laudrup i studiet, vi har det så hyggeligt sammen, så jeg håber, at folk ude på den anden side af skærmen også kommer til at tænke, åh, det er rart at være her. Her vil jeg faktisk gerne høre om fodbold, og her vil jeg gerne høre på landsholdet. Studiets 2 eksperter kommer fra hver sin generation og har derfor forskellige vinkler at byde ind med. Jeg har jo været ven med Morten, siden vi har spillet sammen både på landsholdet, men også især, da vi spillede sammen i Anderlecht. Og jeg ved jo nogenlunde, hvordan han tænker. Sådan. Frank har jo mange år været sportsdirektør i mange forskellige klubber og er lige en årgang ældre eller 2 end jeg. Og er fra en anden tid også, så jeg tror, det bliver meget interessant, hvordan vi analyserer os frem til de forskellige kampe og de forskellige hold. Der sidder et godt snakketøj på både Laudrup og Arnesen. Mette Cornelius kan derfor få lidt at se til med at styre begivenhederne i studiet, men det er heller ikke nødvendigvis meningen, at hun skal det. Det håber jeg ikke, jeg kan, for det bedste tv er næsten, når de selv går ud af en eller anden tangent, jeg slet ikke havde regnet med. Det sjoveste tv er, hvis de hopper ud af mit manus, hvis jeg kan sige det sådan, og vi får en fest i det studie. Og lad os så lige til sidst slå fast, hvem er de 2 eksperter, der er den største fodboldnørd? Det er et godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Fodboldnørd? Det tror jeg, ja. Så jeg har været sammen et par gange nu med Frank, og er en herlig gut, og det er meget åben, og ved utrolig meget om fodbold. Det kan sgu godt være, at han er lidt mere nørdet, end jeg er. Kanal 5 har premiere på sin dækning af landsholdet den 3. september, når Danmark møder Tyrkiet.